opgave 158, der har vi en stokastisk variabel store x, der er binomial fordelt med antalsparameter 12, og så en ukendt sandsynlighedsparameter p. 2 af sandsynligheden for x er givet ved, at sandsynligheden for, at x er mindre end eller lige med 7, det er 56%, og sandsynligheden for, at x er større end eller 9, det er 23%. Og vi skal bestemme sandsynligheden for, at x er præcis lige med 8. Så vi har altså et forsøg, der er blevet gentaget 12 gange. Og hver gang, der var der en eller anden sandsynlighed for succes, der er ikke interessant her. Og det vil sige antallet, altså x kan antage værdierne fra 0 til 12. Og så får vi at vide, at sandsynligheden for at få 0 eller 1 eller 2 eller 3 eller 4 eller 5 eller 6 eller 7, det er 66%. Og sandsynligheden for at få 9 eller 10 eller 11 eller 12, det er 23%. Hvad er tilbage? Det er 8. Så vi skal tage og sige det 100%. Minus sandsynligheden for at få mindre end 8, minus sandsynligheden for at få mere end 8. Det vil sige, det er 1 minus 56% minus 23%. Og det vil sige, det er 1, nu tager de der to tal og lægger dem sammen, så er det 1 minus 79%, det er 21%.